det er der ikke. Godt, men nu skal vi altså lige høre, fordi nu er det snart, at vi skal til at hilse på fugleæderkoppen Brita og se, hvordan det går med din fobi, Morten. Ja. Men inden den kommer på bordet, så vil jeg gerne lige høre, altså da vi mødte dig på gaden, ja. Der fortalte du, at du var lidt flov over at have den her fobi. Ja. Og hvordan kan det være? Det er jo fordi, at størstedelen af dem, der har fobier, det er jo piger grundlæggende. Og en dreng som mig er ikke normalt for mig at have en fobi og sådan snakke om det og komme ud med det og sådan noget. Så jeg har det lidt pinligt med at sådan sidde og sige, at jeg har altså fobi for edderkopper, fordi... Og Jeppe, du sagde også, at der er faktisk en del drenge, der kommer til dig med fobier, netop om edderkopper. Nu hvor han siger de der tal der med, at han nævnte på et tidspunkt nogle tal med, at det var 99% eller sådan noget. Der havde 97, okay. Jeg tror, at det skyldes procent, også, at det er fordi, for noget, skal... at det er 97% af dem, der havde edderkopper 4, der var piger, var det sådan, det var. Ja. Jeg tror, at det skyldes, at det er fordi, der er mange, som ikke fortæller om det, fordi de tør det simpelthen ikke, fordi de flover over det. Så jeg tror, der er mange, der har haft det, ligesom Morten, at de måske har haft det, de har bare ikke vist eller har ville tale om det. Så. Det er lidt flot, når man er en dreng, gerne vil være sådan lidt. Man har haft det. Mm. Men nu skal vi altså til at møde Brita. Morten, er du klar til det? Jeg er klar. Ja, du har mødt hende en gang før, og det er Brian fra Randers Regnskov, ja. Som kommer ind med hende. Hun er så sød at eskortere hende herinde i studiet i dag. Og der har hun altså, Morten. Hvordan har du det lige nu? Jeg har det godt. Prøv at fortælle mig, hvordan du føler. Er det sådan, at du kunne forestille dig at gå endnu tættere på den, end du er nu, eller har du det meget fint med bare at sidde der? Jeg vil sagtens kunne komme tættere på den, hvis det var. Vi skal altså lige sige, at den skal blive i sit terrarie, fordi den er ikke blevet malket for gift endnu. Nej. Så vi kan ikke engang bede dig om at røre den. Nej. Men før der sagde du, at da du mødte den sidste gang, at det var en oplevelse, der var på en skala fra 1 til 10, så var det en 10'er, så vild var den. Så slem var den. Ja. Hvordan har du det nu? Altså nu hvor jeg ser den, så er den jo ikke større end sådan her, så jeg vil jo sige, at nok et 1-tal jo. Et 1-tal? Ja. Hold da op. Det... Så du vil faktisk næsten sige, at du er blevet kureret, sådan som du har det lige nu? Ja. Godt. Men det er jo egentlig ret fantastisk, Jeppe. Det vil sige, at det er lykkedes dig at rykke ved et eller andet. Ja, jeg vil mere sige, at det er Morten, der har rykket ved et eller andet. Man kan sådan set ikke påvirke nogen på en måde, som de ikke ønsker. Så det er Morten selv, der har rykket ved et eller andet. Jeg har givet ham nogle muligheder for at handle på anderledes måder. Så